Jeg forventer, at folk gør deres bedste, og jeg forventer, at folk holder deres gode humør. Og jeg forventer af mig selv, at jeg ikke bliver for stresset. Værsgo. Nu vil vi se, hvordan det går. Og hvis det her ikke duer, så må vi simpelthen række nogle af de der pinde der. Som vi har tænkt os at hænge op på den her. Det her stativ, som I kan se, den vipper. Bare man rører ved den. Så er vi bange for, at den kommer til at stå sådan her. Så det kan være, at vi smider den op på de der bjælker der i stedet for. Men nu må vi se, hvad vi smider. Kan vi få den der monitor der til at... Nej, men det er lidt... Han har det som om, at hun ligger lidt der, men du synes bare... Men lad os tænke på, at en gang så forventer jeg selvfølgelig, at skuespillerne giver den alt, hvad de har også. Produktionen den går rigtig godt. Det er nogle ambitiøse unge mennesker med at gøre, så det kan kun være tilfredsstillende. Jamen fordi det virker som om, der virkelig har gjort sådan en masse tanker om, hvad der skal ske, og det er gennemtænkt. Lydmand! Har du tid til et lille interview? Jeg siger, har du tid til et lille interview? Ja. Læg det, lort! Læg det! Selvfølgelig. Jeg er faktisk ikke... Daniel Manikus. Lydmand på produktionen. Ja. Hvordan synes du helt præcis det går? Altså bagom filmen, eller vores sådan, den gode film? Altså hvad? Altså bagom filmen, er det det? Lad lort! Nej! Ikke mig! Hallo? Nej! Hey! Vi er statister. Ja. Vi spiller en virkelig lykkelig kamp. Meget lykkeligt. Vi regner med at få vores gennembrud her. Men det er starten på vores nye skuespilkarriere. Altså, vi har nok ikke nogen forventninger til filmen, for vi ved ikke engang, hvad den går ud på, så jeg aner det ikke. Vi ved ikke noget. Jeg er bare et halvt par. Jeg ved ikke, om jeg skal spille sammen med fruen her, men vi er hver for sig et halvt par. Vi mangler ikke særlig meget for i dag, faktisk. Vi mangler 3 scener eller sådan noget. Men det er lidt, du kan se, de har fået plads op ved en lejlighed deroppe, de skal filme fra, så det er lidt spændende. Det bliver lidt spændende at se, hvordan det bliver filmet. Simonsen. Jeg er skrifter og holder styr på optagelserne og holder styr på, om de er gode eller dårlige, om der er fejl på. Lidt til højre, så nej, lige der, så er det rigtigt. Så kigger den der internationale, jo, du kan. Ikke også der sådan, hvor du virkelig skal, ja, sådan der, hvor du virkelig skal overtale den, ikke også? Ja, netop. Og så kommer sætningen ligesom for hele filmen, hvis du elsker mig, ikke også? Så kan du, ikke også? Elsker mig, så kan du. Ja, netop. Sådan der på den faste måde. Klar til optagelse! Er lyd klar? Ja. Er kamera klar? Det bliver så godt. Tak, den er i kassen! Yes. Det bliver helt fantastisk. Tak. Tak til alle. Du er tudebrøler. Nej, jeg gør sgu ikke. Nej, du var helt rød i hovedet, og dine øjne er i vand. Fordi at du har fået noget af øjet. Værsgo. Jeg er helt oppe at køre. Nå, hvad skal vi se? Det er gået alt over forventning. Vi har fået nogle super optagelser, og holdet har været helt fantastisk, og skuespillerne har gjort det godt, og de prøver at komme med rigtig mange gode idéer faktisk også. Så det er blevet rigtig, rigtig godt. Jeg var lidt stresset til sidst, men nej, ikke stresset. Der var bare lidt tidspres, men det var meget fedt. Jamen, jeg synes, det har været en rigtig god dag. En rigtig god, lang dag. Det har det været. Jeg tror, de har fået det i kassen, de gerne vil have. Så vi er glade. Og nu glæder jeg mig til i morgen. Jeg synes, det er gået rigtig godt. Og det har været sjovt og spændende og lærerig. Men jeg synes, det er gået rigtig godt. Jeg synes, den er gået rigtig godt. Og jeg er i hvert fald følt, den er gået rigtig godt. Nu har jeg ikke selv været så meget inde over det, som jeg var sidste gang.
Men hvad jeg kunne se, og sådan, så er det skide godt. Altså. Jeg glæder mig til at klippe det. Ja, deroppe, ja. Jamen, jeg synes, at weekenden den er gået rigtig, rigtig godt. Den har været lang og hård, men det er blevet godt, tror jeg. Farvel, vi ses.